Goddag, jeg hedder Marco. Jeg skal svare på nogle spørgsmål fra Sofie. Yes. Hvem bestemte, hvad I skulle lege i børnehaven? Det gjorde vi sådan set selv. Der havde de voksne ikke så meget at sige. Det skete sådan en gang imellem, at de hjalp lidt til, hvis vi kom op og skændes eller et eller andet. Hvordan var de voksne i børnehaven? De fleste var sådan set meget søde. Og det er lige pige, hende kunne jeg ikke lide. Nu er det virkelig træls. Men jo, de var meget søde. Var der faste turdage? Nej, vi havde ikke en fast dag, hvor vi tog ud på en tur. Måske vi gik ud i skoven eller et eller andet en gang imellem. Var I på udflugter med børnehaven? Det kan jeg ikke helt huske. Jeg tror, vi har været i en zoologisk have en gang, men jeg er ikke helt sikker. Var I med til at bage og lave mad? Ja, det skete også en gang imellem, så det var sådan set meget hyggeligt. Så kunne man også sige, at jeg har også lavet noget. Hvad fik I at spise i børnehaven? Mad. Vi smurte selv, eller nej, vores forældre smurte madpakker, eller jeg smurte i hvert fald ikke selv madpakke. Min mor smurte en madpakke til mig, og det gjorde de fleste sådan, at vi havde ikke en kantine eller noget. Og så skulle vi så vente på, at vi fik lov til at spise. Så sad vi der alle sammen rundt om bordet, indtil de voksne sagde værsgo. Selvom der var lige en enkelt gang der, så begyndte jeg altid at spise før, og jeg ikke altid opført mig helt ordentligt. Som I kan høre. Var I opdelt på stuer? Ja. I min børnehave, der var der 2 stuer. Jeg var på girafstuen. Det var ret sejt. Jeg kan ikke helt huske, hvad den anden den hed, desværre. Var I opdelt efter alder? Nej, det var vi ikke. Vi gik alle sammen. Så man mærkede slet ikke nogen aldersforskel. Hvor mange børn var I cirka i børnehaven? Altså dengang, der føltes det jo som rigtig mange, men jeg tror faktisk kun, vi var en 30 stykker. Var der mange voksne i børnehaven? Altså selvfølgelig ikke så mange som børn, men jeg tror, der var 4 eller 5 voksne. Fik I krammer af de voksne? Jo, det gjorde vi vel, hvis vi faldt og slog os. Vi skulle trøstes. Men ellers er det ikke noget, de bare sådan kom og gjorde sådan uden videre. Legede de voksne med jer? Så har det mest været, hvis vi legede med perler eller et eller andet, hvor de kunne sidde lidt stille. Det var ikke sådan med ude på rutsjebanerne, og det er alt. Ja. Havde I praktiske opgaver, hjælpe med at dække bord og rydde op og sådan noget? Nej, det sørgede de voksne for. Sov I til middag i børnehaven? De yngste børn, de gjorde, men så senere hen, så behøvede man ikke at sove til middag længere. Var der faste tider, I var ude og lege? Ja, jeg mener, der var en time om dagen eller sådan noget, hvor vi skulle ud. Og så skulle vi bruge den derude. Ja, det kunne også godt ske, hvis man nu larmede for meget, at man blev smidt ud. Spiste I sammen, eller måtte I bare spise, når I havde lyst? Nej, vi spiste alle sammen på samme tid. Så spiste vi så opdelt i de forskellige stuer. Var der mange regler? Ja, altså der var selvfølgelig, man må ikke sparke og slå, bide hinanden. Men nej, jeg tror simpelthen ikke, der var flere regler end der de fleste andre steder. Vi havde så også, vi måtte heller ikke larme for meget, så havde vi sådan en kasse af en art, hvor der var sådan et øre på som lys. Så hvis man larmede nok, så gik lyset helt ud til enden af den, så lyste den rød, og så larmede den lidt, og så skulle vi alle sammen udenfor, fordi vi larmede for meget. Så det kiggede vi efter. Var der mandlige pædagoger? Det var hovedsageligt kvinder, der var der, men vi havde også en mandlig pædagog, i hvert fald en gang, som jeg lige kan huske, i en periode.